Kommunevalget her på Falkonergården er ved at gå ind i sin afgørende fase. Flere og flere partier er kommet med deres partiprogram, og mange af vælgerne har stillet spørgsmålstegn ved de forskellige mærkesager. Det har vi valgt at kigge nærmere på. Ja, i dag til den her spændende debat, der har vi Mathias Lassen, Socialdemokraterne, og Morten Stampe fra Konservative Folkeparti. Velkommen til. Jo, tak. Og dagens emne, det er skole, og blandt andet noget med alkohol at gøre, fordi at Morten Stampe fra Konservative Folkeparti, han har skrevet i sin mærkesager, at han gerne vil have ingen aldersgrænse på alkohol. Og Mathias Lassen, er du enig med Morten Stampe i hans mærkesag, eller hvad synes du, der er? Nej, jeg er overhovedet ikke enig i, at der skal være fri tilgang til alkohol for alle. Det vil bare medføre, at børn det sker jo lige i øjeblikket, at børn helt nede i 11-12 års alderen, de begynder at eksperimentere med alkohol, ikke også? Og hvis alkohol så bliver lovligt, så bliver det for nemt tilgang til dem. Så derfor så synes jeg, at vi skal beholde aldersgrænsen, der hvor de ligger, både med alkohol og rygning, på forholdsvis 16 og 18 år. Det er en helt fin grænse, og det synes jeg ikke, der skal laves noget op på. Ja, men jeg er sådan set enig i, at det er godt, at der er nogle grænser. Jeg synes bare ikke, at det er staten, der skal sætte dem for de unge. Det må være forældrenes ansvar at gå ind og opdrage deres børn, som forældrene vil have. Ja, og også apropos det med unges indlæring, så er Morten Stampes forslag med, at der skal være fri alkohol og ingen aldersgrænse på, ingen aldersgrænse på det. Tror du ikke, det vil påvirke de unge til ikke at få en ordentlig uddannelse i fremtiden, så hvis de bare får fri lov til at drikke hele tiden? Jamen, det er vigtigt at understrege, at jeg ikke mener, at børn og unge skal have fri lov til at drikke hele tiden. Det skal bare ikke være staten, der bestemmer, hvornår de må. Det skal være deres forældre, der har den opgave. Men jeg vil så godt sige til det der, det er jo fuldstændig absurd at sige, at det er forældrenes rolle, der skal afgøre, hvornår de unge skal drikke. Fordi i øjeblikket så drikker unge i en rigtig, rigtig tidlig alder. Og selvom deres forældre siger, at de ikke må, men de unge lytter jo ikke efter. Og hvad så med alle de tilfælde af ghetto-miljøet, som ligesom drager over i bandekrigen, ikke også? Hvis de der unge, de starter helt ned, de har ikke nogen opfostring derhjemmefra. Der er ikke nogen forældre, som sætter et ansvar, sætter sig i respekt der. Så begynder de jo også bare at drikke i en tidlig alder, så jeg synes slet ikke, jeg synes, der skal være en lovgivning om, at man skal være 16 år for at drikke. Vores lille debatindslag. Tak til Mathias Lassen og til Morten Stampe. Debatterne vil fortsætte i stride strømme indtil på fredag, hvor vi finder ud af, hvilken kandidat, der har fået mest ud af valgkampen. Det bliver spændende at følge den heftige debat, og jeg følger op på det her på Frederiksberg News. Jeg hedder Anders Jensen,